I dag der skal vi snakke om mikrobølger, og for at vise lidt om det, så har vi en mikrobølgeovn her. Men først og fremmest, hvad er mikrobølger? Jo, mikrobølger det er en form for bølge eller en stråle, som har så meget energi i sig, at den kan få vand til at koge, eller også så kan den få elpærer til at lyse op. Og det vil vores kollega Kasper, han vil gerne vise lige om lidt nogle forsøg med, der viser det her. Først vil han få en elpære til at lyse, bagefter så vil han puste en ballon op med intet andet end vand, og til sidst der vil han vise, hvad der sker med organiske ting i en mikrobølgeovn ved hjælp af et æg. Nu er vi i gang med første forsøg. Der skal jeg bruge et glas vand og en elpære. Og så skal jeg få det til at lyse med at putte med elpæren i mikrobølgeovnen. Det gør jeg nu. Grunden til, at jeg har puttet den i et glas vand, det er fordi, for at sikre, at mikrobølgeovnen ikke går i stykker. Tak for det, Kasper. Hvorfor er det lige præcis, at elpæren lyser op? Jo, det er fordi, at mikrobølger det er en form for elektromagnetisme, og elektromagnetismen den går ind og kommer i forbindelse med fatningen, der er på pæren, og får wolframtråden til at lyse op. I denne forsøg vil jeg bruge noget vand og en ballon, og så vil jeg putte vand i ballonen sådan her. Og fordi jeg kan binde en knude, så er jeg snydt lidt, så har jeg lavet en med en knude på, og så vil jeg putte den i. Jeg vil få vand til at koge her, og grunden til at putte vand i ballonen, det er fordi, at vand udvider sig, når det koger. Grunden til, at ballonen den bliver pustet sådan op, når det er sådan, at den er inde i mikrobølgeovnen, der går vandet ind i, og vandet det absorberer simpelthen al energien i mikrobølgerne, og det gør, at vandet bliver lynhurtigt varmt. Og når vandet når den anden side af 100 grader, så begynder det at koge og går til gasform, også kaldet damp. Og der udvider vandet sig ekstremt meget. Her til sidst vil jeg putte levende ting i mikroovnen, og til dette vil jeg bruge et æg. Grunden til, at et æg kan springe i luft så meget, det er fordi, at det er ligesom alle andre levende organismer, der er det fyldt med vand og væsker i sig. Og det er sådan, de bliver simpelthen absorberer energien fra mikrobølgerne, og det gør simpelthen, at de skaber et kæmpe stort tryk efterhånden, som de udvider sig. Og så sker det samme som æg med alt muligt andet. Så springer det i luften. Og ægget er faktisk blevet overkogt.